Der findes mange forskellige firmaer, der laver implantater. Man regner med nogle af 50 forskellige firmaer i verden. Der findes to firmaer, som adskiller sig væsentligt fra de andre. Det er nogle firmaer, der har været på markedet i rigtig, rigtig mange år, det vil sige over 40 år, som er meget store og som har hovedparten af det marked, der er i verden. De to firmaer, de konkurrerer på kvalitet. De har en meget omfattende dokumentation for deres produkt. De er begge to godkendte af de amerikanske myndigheder som de eneste. Og det er selvfølgelig af de her grunde også de dyreste implantater. Og et af de to firmaer, det er Mentor. Det har vi valgt, og det har jeg brugt i snart 25 år og har rigtig gode erfaringer med. Resten, alle de andre firmaer, de konkurrerer i virkeligheden på prisen. De har ikke den samme dokumentation. Man har ikke den samme sikkerhed for, at de holder på lang sigt. Mentor, de kan vise tal frem for, hvordan det går 25 år efter, man har lagt et implantat ind. Og det synes jeg er vigtigt.